Hvis man har fulgt lidt med på min YouTube-kanal, så ved man, at jeg har begået såkaldt kasketkriminalitet ved at gå med denne kasket i offentligheden. Myndighederne mener nemlig, at det er et erstatningssymbol for banden LTF, og LTF er kendt ulovlig. Derfor slår man nu ned på mennesker, der går med alfabetets 6. bogstav på deres kasket i offentligheden. Jeg er blevet kontaktet af Københavns Politi med henblik på at blive telefonisk afhørt, så lad os prøve at ringe til dem og høre, hvad de vil spørge mig om. Du kan se de to foregående videoer ved at klikke på linksene nede i beskrivelsen til videoen, og afhøringen her er bragt i sin fulde længde på 8 minutter og 45 sekunder. Ja, goddag Simon, du taler med Lars Krav Andersen. Goddag Lars. Goddag, det var noget afhøring. Hvad siger du? Ja, det var noget afhøring, vi blev enige om cirka på det her tidspunkt. Ja, du faldt lige ud. Jeg skal lige finde sagen frem. Sådan. Godt. Lars, jeg skal starte med at sige, at du bliver sigtet efter straffelovens paragraf 132a stk. 2 ved på ukendt tidspunkt at have anvendt forbudt foreningskendetegn på Amalienborg Slotsplads, Dragør Havn samt ved Lange Linje i København. Okay. Der er lige lidt formalia i forbindelse med sigtelsen. Du skal vide, at du har ikke pligt til at udtale dig. Og da der er 2 år i strafferammen for det her, det betyder ikke, at hvis der bliver rejst tiltale, at det går efter 2 år. Men det er i strafferammen, så du har faktisk krav på at få en advokat beskikket, hvis du ønsker det. Ja. Det skal jeg lige starte med at høre, om du har gerne vil det. Ja, I kan oversende det til min normale advokat. Ja, men det er så næste spørgsmål, det er, om du har en bestemt advokat, du gerne vil have beskikket i sagen, eller og i givet fald hvem. Sidste gang var det Rasmus Paludan. Okay, men jeg skriver, at du gerne vil have Rasmus Paludan beskikket i sagen. Okay, og så kan jeg naturligvis også høre dig, om du vil fortsætte afhøringen uden din advokat, eller du gerne vil have din advokat til stede ved afhøringen. Nej, det er helt fint at gøre det uden. Okay. Og så skal jeg jo så spørge dig, om du vil udtale dig til sagen i øvrigt. I nogle spørgsmål vil jeg sikkert gerne, men det kan vi jo sådan lidt tage hen ad vejen. Okay, det kan vi sagtens. Det er bare rart lige at få det ud af verden, så kan vi tage den derfra. Jamen, så kan jeg starte med, om hvordan du forholder dig til sigtelsen, om du kan erkende forholdet, eller du ikke erkender. Jamen, jeg erkender at have gået med en kasket på de steder, du nævnte. Ja, okay. Jamen, så er vi så langt. Jamen, så vil jeg egentlig bare gerne spørge sådan ind til din udlægning af sagen. Hvad du har at sige til det, kan man sige. Ja, men det kan nok gøres relativt kort. Altså, jeg gjorde det jo specifikt for at overtræde den bestemmelse, som du nævner, altså straffelovens paragraf 132a stk. 2. Ja. Og andet er der sådan set ikke så meget mere i det for mit vedkommende. Andet end at min begrundelse for at gøre det, det er jo for at sætte fokus på, at jeg mener, det er fuldstændig galt, at vi skal tale sammen, fordi jeg har gået med en kasket med et bestemt bogstav på. Lars, hvis jeg lige bliver væk et stykke tid, så er det fordi, jeg sidder og noterer. Det er ikke fordi, jeg sidder og zoner ud. Ja, det er fint. Sagen. Okay. Så skal jeg bare høre, jeg har jo kun været inde og se den her video på YouTube. Kan du sige, hvornår det foregik sådan helt specifikt? Det er, jeg kan ikke huske datoen, men det er samme dato, som videoen er blevet publiceret. Så den dato, der står som publikationstidspunkt for videoen, er også den dag, det er optaget. Okay. Du kan ikke komme sådan klokkeslæt nærmere? Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke huske det. Nej, det er helt i orden. Okay. Og så skal jeg høre, er du bekendt med, at LTF har brugt en kasket med det her erstatningsbogstav som erstatning for deres kendetegn? Ja, det er hele min motivation for at gøre det. Det er jo, at
at foreningen er blevet kendt ulovlig, og så man er begyndt at ligesom slå ned på såkaldte erstatningssymboler. Så ja, jeg er bekendt med, at de har brugt samme bogstav som erstatningssymbol for deres forening, bande, kald det hvad du vil. Ja, okay. Har du noget LTF eller forhold til Loyal to Familia i øvrigt? Er du medlem af dem? Det vil jeg ikke svare på. Nej. Okay, så du vil ikke svare på, om du er medlem, eller vil du svare på, om du har noget tilhørsforhold til dem i øvrigt? Nej, det udtaler jeg mig ikke om. Nej. Og så skal jeg sådan set bare høre, om du har haft til hensigt at viderebringe foreningen og eller at værve medlemmer til foreningen. Min hensigt har været at opfylde samme gerningsindhold som de personer, der i øvrigt er tiltalt og dømt for det. Det er nok det eneste svar, jeg kan give til det. Okay, så skal jeg lige... Det kan godt være, at jeg lige læser det her op for dig, det jeg skriver, så vi er sikre på, at den er den samme ordlyd. Yes. Jeg skriver, at du udtaler, at din hensigt med at bære kasketten har været den samme hensigt, som dem, der er blevet dømt for at have båret kasketten, har haft. Er det korrekt forstået? Ja, altså jeg vil opfylde det gerningsindhold, som de også har opfyldt, så det kan man nok godt sige, ja. Hvad der i øvrigt er sket ind. Jeg kan jo ikke rigtig vide, hvad der er sket inde i hovedet på dem. Jeg kan kun se, hvad de er blevet dømt for, og det er at gå med kasketten, så man kan sige, at jeg ved jo ikke, hvad de har tænkt, om og jeg har tænkt det samme, men jeg vil i hvert fald gøre samme handling, som de gjorde. Så jeg skriver, at du oplyser i øvrigt, at du kan ikke svare for, hvad deres hensigt har været, men din hensigt har været og gøre det samme som dem. Ja. Lars, det var sådan set, hvad jeg havde af spørgsmål. Har du noget, du gerne vil have tilføjet sagen? Nej, det tror jeg ikke. Hvad kommer der til at ske fremadrettet nu her? Jamen, det er umiddelbart, der kommer, at du har jo krav på at læse din afhøring igen og se, om jeg har fået skrevet det ned, som du har sagt. Så det er sådan lige første hurdle. Jeg skriver det her ind i en afhøringsrapport, og så i løbet af de næste par dage, så kan du komme herop og læse den igennem. Og hvis du vil, så må du underskrive den. Det er ikke noget, du har pligt til. Det er noget, du har ret til, hvis du gerne vil. Og derefter, så indgiver jeg en anmodning om at få beskikket Rasmus Paludan som din forsvarsadvokat. Og så sender jeg den sådan set bare op til juridisk afdeling, og så er det dem, der vurderer, om der skal rejses tiltale i sagen, eller der ikke skal. Yes, okay. Jamen, det er helt fint, og jeg har hverken lyst til at læse eller underskrive, så jeg tager dit ord for, at du har skrevet det rigtigt ned. Jamen, det er i orden. Så skal jeg gøre mit for, at sagen kommer hurtigt videre, så du får svar på det. Det er godt. Ja, jamen, du skal have tak for din tid, Lars. Det er lige måde. Det er godt. Hej. Ja, hej. Det endte altså med en sigtelse for at gå med alfabetets 6. bogstav på en kasket i det offentlige rum. Nu ligger sagen til juridisk vurdering, og de skal afgøre, om der skal rejses tiltale for min kasketkriminalitet. Men prøv lidt at tænke over tingenes tilstand. Jeg har lige talt med en helt alvorlig politibetjent, simpelthen fordi jeg har gået med en kasket med et bogstav på i det offentlige rum. Det er ikke et frit land værdigt, og vi skal ikke finde os i den her tilstand.
Myndighederne skal ikke blande sig i, hvilke bogstaver, der står på folks kasketter. Problemet stikker meget dybere. Problemet er, at banderne kan tjene styrtende med penge på narkotika, fordi narkotika er ulovligt, og prisen dermed er skyhøj. Og problemet er også, at skiftende regeringer igennem lang tid har ført en udlændingepolitik og en velfærdspolitik, der har sørget for, at mennesker, der overhovedet ikke passer ind i det danske samfund, ender her alligevel. Det er de egentlige problemer, men dem vil man ikke løse. Man vil hellere tale med folk, der går i det forkerte tøj.